efterhånden er man blevet så inspireret af forskellige ting, der foregår ude i Europa med at bryde den almindelige maleriophængning og almindelige placering af tingene. Plus at man selv har malet i så og så mange år og lavet så og så mange udstillinger. Så jeg er kommet dertil, at når man har chancerne med store rum og store, altså indvendige og udvendige rum, så er det med at lave noget, der bryder det almindelige. Komme ud på gulvet og ud og flyve i rummet og få så mange spændende vinkler ud af det som overhovedet muligt. Der kan jeg godt lide at arbejde på, at spille på den store flertydighed. Jeg lavede en hel række skitser omkring udstillingen, inden den skulle sættes op. Og der fik jeg en idé med, at jeg ville skabe det, jeg kalder en hjørnespiser. Og det var simpelthen, at der skulle ske noget i hvert fald et af de hjørner i det store hvide lokale, som er meget smukt, men også lidt sterilt. Hjørnespiser, med det mener jeg, at man laver simpelthen noget, så hjørnet bliver slugt. Hele hjørnet. Altså vinklen opad, og så krogen, det hjørne, der danser, ikke? Det vil sige, at i det her tilfælde, der bliver det kulsort, ikke? Som om det er en kæmpe sort fugl, der flyver ud igennem hjørnet, eller ind i hjørnet, væk, og ligesom flår i noget af det. Og så hen ad gulvet også nogle skygger, der er sorte skygger også. Der så griber fat i en lidt indiansk påvirket skulptur. Og det skulle så indgå i det sorte, som det farvede element i det sorte, som om det sådan kommer ud af det, eller står og danner en vis sådan skulpturel virkning. Ro eller uro, det kommer man på, når man ser på det foran det sorte. Det ene kom til den, det er jo også, der vil jeg simpelthen bare lave en enkelt stor form. Og sort og gul, det her elsker jeg, fordi det står for mig som stadigvæk som en slags lidt giftigt og lidt faretruende som farver.
langt fra. Altså, når folk så især med projektør på om natten går forbi, så siger det bang, ikke? Altså, ligesom sådan et eller andet, der næsten også er ude i rummet og virker derude, ikke? Planer, altså jeg har planer i alle mulige retninger. Mine planer er at lave mere traditionelle, altså de her traditionelle udstillinger fremover, så plus nogle af de der såkaldte totaludstillinger eller blandingsudstillinger. Hvor man laver måske et hold af folk, man rejser ud sammen, ligesom jeg gjorde nu her på Brandts Glædefabrik. Der ligger jo sådan set helt, altså samlet ligger der en 30 personer bag det, men det er selvfølgelig også alt det praktiske, bureaukratiske osv. Men til selve opsætningen af udstillingen, der har vi jo været en 5-6 stykker. Og det kunne jeg godt tænke mig, at man rejste ud også, mere ud i udlandet også og lavede noget. Ligesom næsten et cirkus eller en teatertrup. Men altså stadigvæk bevare det maleriske aspekt, ikke? Og farver og det, jeg altid har stået for. Altså alle de der forskellige materialer, udvikle det videre. Se, hvad der sker.